Moderaterne i Skanderborg Kommune vil arbejde for bæredygtighed. Vi vil have rene søer, hvor vi kan bade, og vi kan fiske, og vi kan sejle, uden store mængder af grønne alger, som der er nede i Skanderborg Sø. Der er også andre giftige stoffer, som vi vil have renset op. Moderaterne går også ind for vedvarende energi. Vi vil gerne have vindmøller til Skanderborg Kommune, og vi vil gerne have, at de står langs motorvejen, så de generer færrest mulige mennesker og dyr. Vi går også ind for mere offentlig fleksibel transport, så man kan komme rundt i vores store dejlige kommune, fra Hylke til Låsby, fra Ry til Blekinge osv. Vi vil derfor arbejde for frivillige busser kommer til Skanderborg Kommune. Bæredygtighed, det er ikke noget, der foregår i FN. Det foregår her. Det gør vi sammen. Stem Moderaterne.